Jeg vil gerne være løsesmed. Jeg vil gerne være håndværker. Hej, jeg hedder Malik, og jeg er 15 år gammel. Jeg går på Ildlundsskolen her på Slund, og jeg bor i Oksens Kvarter. Og i min fritid, så den bruger jeg på at lave lektier op i Ebbeslund Bibliotek, eller derhjemme, eller så går jeg til fitness og spiller fodbold i FC Ebbeslund. Jeg hedder Yunus, jeg er 15 år gammel, bor her i Blokland. Jeg går i 9. klasse i Ildlundsskolen her i Ebbeslund. I min fritid er jeg sammen med mine venner og laver lektier på Ebbeslunds Bibliotek, og så arbejder jeg i Føtex. Ja, vi har været barndomsvenner. Vi har spillet fodbold sammen. Og vi går også, han går i min par Niklas. Vi har været naboer faktisk også. Da jeg boede her i Blokland, så er jeg flyttet over til kanalen. Altså, vi snakkede med Larm. Altså, Larm han snakker med os bare sådan i sin fritid, når han ser os. Om alle mulige forskellige ting. Og så en dag, så kom han bare ind på det her og spurgte, om jeg kunne tænke om at være med. Så sagde jeg, ja, det vil jeg gerne. Larm han betød rigtig meget for mig. Han har hjulpet mig med rigtig mange ting faktisk. Så de der, som kommer og hjælper os med Mind Your Business, ikke? De har snakket rigtig meget om alle mulige med at være selvstændig og sådan noget, ikke? Og det lyder rigtig fedt og sådan noget, ikke? Og mig og min bedste ven, vi har aftalt, at vi skal gå samme skole og arbejde for det samme firma, og så i fremtiden åbne vores eget. Så ligesom være selvstændig. Ja, jeg var også åbent mit eget sindssygt håndværkfirma. Altså, der er mange, der har lavet t-shirts, ikke? Men vi kunne godt tænke os at lave sådan et sports sæt, sådan sports sæt tøj med nogle fede farver, og så mærke skal have en betydning med sport, altså ligesom du skal aldrig give op, og ja, arrangementet, det kunne være rigtig fedt, på grund af, at der kommer rigtig mange mennesker, som dyrker sport og godt vil kunne interessere sig i at komme til vores, fordi det bliver så fedt. Jeg glæder mig allermest til at vores, for eksempel vores, det vi har lavet, ikke? Og altså arrangementet og vores produkt, at det kommer op at køre, og bare sådan til dagen, arrangementdagen, og at vores, altså se for eksempel det tøj jeg selv har lavet kommer ud i butikker, og folk kan lide det. Det er det, jeg glæder mig rigtig meget til. Og bare vores tøj, altså når vi er færdige, at vi har lavet noget, som jeg selv har startet op fra start til slut.